Hej alle sammen og velkommen til denne her video. Sikke med videoer, I får fra os i dag. Jeg tror, vi har lagt 4 videoer op i dag, men der sker hele tiden noget i familien. Vi som sagt lige kom hjem fra fødselsdag. Malle og Fia har lavet redekassen klar til dværgpapegøjerne, som jo har lagt et æg, hvis I har fulgt med i de tidligere videoer. Og lige nu sker der det, at vi skal ind og se, om Son er gået ind i redekassen. Så se med på den her video. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi, du vil abonnere. Det er gratis, og det hjælper os rigtig meget. Og du kan også finde dit helt eget Sanne Ville Family Merch, hvis du trykker på det øverste link i videobeskrivelsen. Lad det. Okay. Lad det hoppe ind. Lad hoppe ind i redekassen. Se, nu hopper den. Den har lidt svært ved det. Se, den har lidt meget svært ved det. Det kan jeg godt se. Ej, hvad laver du? Så, ja, skal du se. Den skal lige have numsen med sig. Åh, den gik derhen, yeah. Malle, og faren står ovenpå, moren står ovenpå og kigger. Ej, sådan. Skal den ud igen? Det er også et meget lille hul til den røde kasse, ikke? Ja, den kan sagtens. Jeg tror, den er glad. Den øver sig nu. Jeg tror, den er så glad over, at den er opdaget, at du har lavet en røde kasse til den, Malle. Jeg tror, den øver sig. Ja, se, nu skal den ind igen. Ja, Hvad så, Sam? Hvad laver du? Mila. Kan du komme ind og varme på det æg der? Jeg tror, den er så glad, Malle. Den er lidt forvirret. Jeg tror, den er lige opdaget, at der er et nyt hus, og den ved jo godt, den vadekast, Malle. Det er altså ikke dumme sådan nogle dværgpapegøjer. Nej. Den fandt også selv ud i, hvordan den kunne komme ind. Ja, det er du kan sjovt. Tro. Det er egentlig sjovt, ikke? At de har sådan et instinkt. Et instinkt, der bare gør, at de ved, at de skal ligge på det æg og alle sådan nogle ting. Og den ved også, hvordan den åbner lågen. Ja, den åbner lågen til sit bur engang imellem. Ja, den er meget klog. Kan du ikke huske, at da du lige har fået den, at den stak den af flere gange, og vi anede ikke, hvor den kom ud henne? Ja, den kom ud, og det var fordi, vi havde sådan en madskål, hvor at sådan, man kunne lukke den, og så der var sådan et låg, man kunne åbne og lukke, og så gik sådan ind der ved maden, og så hoppede den op der ved låget. Ja, det er rigtigt. Vi skulle næsten have et sådan et kamera inde i redekassen, der filmede hele døgnet. Nå, så kan vi jo se, når der er noget, der klikker ud af ægget. Ja. Man kan også se, hvad de gør så for at få det. Ja, det kan man. Nå, når de passer. Jeg tror ikke, de gør det inde i hulen. Nej, Tom, stop. Fordi de kan ikke være der bagefter. Nej, jeg tror altså ikke, de gør det inde i redekassen. Nej, det tror jeg heller ikke. Jeg tror altså heller ikke. Nå, jeg tror, jeg mener inde i buer, altså bare selve buer. Jeg tror, for at være helt ærlig, ikke? Ej, skid du lige der. Den skid lige foran mig. Nå, jeg tror, for at være helt ærlig, så tror jeg ikke, Tom gider pares mere om morgen. Nej, det er ikke så sur. Ja, du kan se, hun bliver sur, hun gider ikke mere. Så de får ikke flere æg. Hun gider altså ikke mere bolle med handfuglen. Så det får ikke flere æg? Jo. De gør det altså nogle gange. Jeg tror også, det er noget med den her periode at gøre, måske. Ja, det jeg tror, hun vil være alene nu inde i den redekasse. Ja, men hun hopper ind og ud. Ja, men det er fordi, hun øver sig med at komme ind og ud. Ja. Det er meget sødt. Jeg kan godt se, hun øver sig. Ja. Eva, du øver dig sammen. Du har rigtig fundet ud af, at du kan komme ind og ud. Jeg er forvirret, fordi der bare kommer en lille hus. Ja. Nej, hvad er det? Det er jo til at lægge æg. Jeg tror godt, du ved det. Hvad tror du, Moon siger? Prøv at se Moon. Moon kan ikke finde ud af at komme derind. Nej, men jeg tror, der kunne være handen derind. Jamen, hun skældte den også ud fra. Og så hakkede Moon lige på. Nej, bankede den på. Må jeg lige komme ind? Mor. Ja, den banker der. Ja. Mor? Ja. Da det var sådan, skulle prøve at komme derind. Ikke også? Så kom Moon jo også med. Men, altså ikke end i buret, hvad? Og så var det, så forstod det ikke, hvordan de havde ikke set hende endnu. Så derfor så løb de oven på låget og prøvede at løfte, fordi de havde set også løft låget. Nå, men det kunne de ikke. De er simpelthen så kloge. Hvad sker der? Den skubbede på låget indenfra. Jamen det er det, de siger. De prøver at åbne låget. Ja. Ej. Så Moon var blevet helt forskrækket, fordi den står ovenpå jo. Ej, Sam, du kan ikke åbne låget, så falder den anden fugl ned. Hvad laver I? Den faldt faktisk lige ned før, fordi den kom til at glide ned. Så det er handen. Det er Moon med det sorte hoved. Det er manden. Altså faren, der sidder der på låget. Ja. Hvad tror de siger til hinanden? Jeg tror, sådan, de prøver at spørge, om den måtte komme ind. Ja, er det okay? Du må ikke komme ind. Du skal stå udenfor. Jamen, de skal hinanden ud.
Eller ja. Det er nok må jeg komme ind nu? Om de kan virkelig skrabe hold med alle? Ja. Det kan de. Og de kan snakke med fuglen inde ved siden af. Ja, det er også derfor, at vi ikke skal alt for mange fugle med alle, for du sindssygt, de kan skrabe højt. Jeg synes især, at dværgpapegøjer, de taler altså meget højere end undulater. Ej, jeg synes altså, at Sofias undulat, den snakker højt også. Gør den? Er du også sindssygt, den skrabe højt? Ej, ikke så højt som dværgpapegøjer. Nej, det er kun fordi, jeg har to. Ja, det er 102. Sofias skrabe er lige så meget. Gør den? Ja, den er virkelig. Og den er kun én. Nå, ja. Jeg har bare altid følt dværgpapegøjer. Mor, min skraber selv, den er tæppe på om aftenen. Ja, det gør den også. Nå, hold det gør min ikke. Ja, nemlig. Miller slikker sig af munden, Malle. Nej, Miller. Hun tænker, ej, jeg spiser mor, dem. Mor, da du ikke har støvsuget, ikke? Se munden. Jeg skal se munden. Hvad sker der? Du skræmte. Munden var på vej ned. Nå, nu har du... Kom så med det hoved der. Stakkes her nu, fugle. Den må slet ikke komme ind. Skal du også ind i kundepuren? Banker på. Du skal ikke slække dig om munden, Milla. Den der er altså lidt for lille til en skat. Det er Nadia, jeg laver. Jeg synes, ja. Den er lidt for lille. Du må tage den af, ikke? Du er sødt af Nadia. Du skal ikke slække fejen i munden. Uha, hun er virkelig dårlig. Ej, prøv at se, at den løfter op. Ja. Ej, hvad laver den? Kukuk, er der nogen hjemme? Kukuk. Ej, prøv at se. Kukuk. Jeg tror simpelthen, den er for noget, kan løfte lov. De er altså ikke dumme, de fugle der, Malle. Det kan være, der ikke nok. Ej, prøv at se. Han fugle er blevet bange. Nu løfter hun låg. Hej. Jeg løfter den låg, ikke også? Må jeg komme ind nu? Jeg tror ikke, hun vil have den sidder på hendes tag. Det er hendes redekast. Jeg vil ind nu. Så det bliver røret ned. Ja. Ej. Må jeg komme ind? Nej, du må ikke komme ind. Nej. Jeg er inde i redekassen. Det er mit hus. Og du kan godt gå væk, Mu. Du kan få den der blå der er hul i. Malles sur sok har du lagt den i. Nej, den var ikke sur. Nej, den var helt ren. Men nu er den sur. Ej, nu kommer hun ud. Tror du, de er uvenner, Malle? Ja. Tåler? Ja, de virker lidt uvenner. Ja, det er sådan skilt, altså Mue nu før, så hakkede Mue hun sådan på røven. Nej. Jeg ved ikke, jeg tror, det er fordi hun... Det er fordi, hun sådan beskytter lidt ægget. Jeg tror også, hun beskytter ægget. Det tror jeg også. Og nu gider hun ikke snakke så meget med handfuglen der. Nej. Men hun har også fundet en måde, så hvis hun ikke gider snakke med ham, så kan hun bare det. Ja, jeg har travlt. Jeg har et arbejde at passe. Ja, jeg skal ikke på Mogen, fordi... Jeg skal ikke få mit æg. Ej, nu føler Mogen så sikkert udenfor. Nej, hallo. Hallo, jeg har en måde, så den ikke føler sig udenfor. Den der pipfugl, den kan vi tage varen. Jeg tror godt, den ved, hvis det er en kunstig pipfugl, Sofia. Det faldt sådan ud af meget lidt. De er jo ikke dumme. Gjorde den? Ja. Nej, de er ikke dumme. De er jo ikke dumme. Nej, det ved jeg. De er enormt intelligente, sådan nogle fugle. Og hunde. Hvorfor slikker du dig om munden? Nej, du skal ikke slikke mig i hovedet. Hun prøver altid på at stikke sin tunge ind i munden på dig, og hun lugter virkelig af fisk i munden. Ja. Du skal snart rense tænder, Milla. Ja, det skal du. Du lugter altså lidt af en fisk. Ja. Nå. En fisk. Milla. Nå, det var også bare lige en opdatering her for os. Ej, men videoer, vi laver i dag. Det er helt vildt. Er det nummer 5 video i dag, Thomas? Jeg har ikke talt på det. Vi har lavet så mange videoer. Vi lover jo, vi opdaterer. Og også om det er om natten. Hvis der sker noget nyt, så opdaterer vi med fuglene. Ikke om natten. Jo, optager. Vi optog klokken næsten 24 eller 12 i natten, Malle. Jo. Og hvis der sker noget nyt med din dværgpapegøje, vi finder et æg til, så optager vi. Uanset hvad klokken er. Ja, det gør vi. Og se, hvad den er lov. Ja, det er sjovt. Hvad er det, Mella? Hvorfor tror du, den leger sig med lov? Fordi så kan det være, det er nemmere at komme ind, eller Mune ikke skal stå der. Ja, det er ikke rigtigt. Tror du, det vil være sur? Ej, tror du, du har ikke? Ej, prøv at se. Mune skubber, eller Sun skubber Mune ud. Du skal ikke ind her. Ej, jeg tror, hun hakker ham, hvis han prøver at komme ind. Ej. Ej, lad mig ikke komme væk, siger han. Hun hakker mig i numsen. Lad mig ikke komme væk. Ej, de kommer op og slås. Ja, Sun bliver sur. Ej, de kommer op og slås nu, Thomas. Se. Hun skal lade ham ud. Du kan ikke komme ind her, du. Kan du så fisse af med dig, siger hun. Du kan tage den blå hul. Du skal ikke komme ind i min redekast, siger hun. Se. Prøv at komme ind. Kan du så komme afsted, siger hun. Du kan se, hun tager hovedet. Ja. Kan du så komme? Hun hakker ham ind. Hun hakker ham mand lige i tuden. Du skal bare se. Nu kommer hun og hakker ham. Han får ikke lov at komme ind i redekast. Jeg prøver lige igen, siger han. Jeg prøver lige at se. Ej, kan du så komme ud? Ej. Nå, nu er sådan nede i den anden ende, så nu har du chancen. Skyt dig ned den anden Mune. Nu er hun nede den anden ende og leger med låg. Skyt dig ind, Mune. Mune, skyt dig. Hallo. Jeg er lige herinde, siger hun. Hallo. Jeg er lige herinde. Du skal ikke komme ind til mig i redekassen. Du kan gå over et blå hule. Du skal ikke komme ind til mig. Jeg skal ligge på min æg i fred. Milla, hvad er det med dig? Jeg skal ligge på min æg i fred. Du ser, jeg får ikke lov at komme ind. Prøv at se. Hun
bliver så sur. Ja. Prøv at se, Mona er helt forvirret. Hvad laver hun? Ja, det der for. Hvorfor gør hun sådan med låget? Jeg vil ind i den redekast. Ja. Det kan ikke komme ind. Nej, det kan ikke komme ind. Jeg tror måske også, den står lidt fjollet med det ben der. Ej, nu kommer den ind, eller hvad? Nej, jeg tror ikke. Jeg tror heller ikke, den må for... Ja, den kan ikke komme ind, fordi sådan... Se, jeg tror, sådan hakker den. Den kan ikke få lov at komme ind, Thomas. Den vil rigtig gerne ind. Se, Moon vil rigtig gerne ind. Ja. Se. Den bliver hakket. Jeg tror simpelthen ikke, den kan få lov at komme ind. Nej. Hvor, Moon? Måske jeg tør den heller ikke, fordi den der holdet er lidt lille. Ja. Men så skælder sådan den i vores ud. Jeg kan godt høre, den skælder ud. Ja. Skælder I en anden ud? Hvor, må du ikke komme ind i redekassen? Nej. Jeg tror bare, jeg går dem på. Nå. Dagens opdatering er, at Son har opdaget redekassen og begyndt at bruge redekassen. Ja. Stadigvæk, Malle, er der kun et æg? Kan vi prøve at løfte redekassen lidt? Nej, det kan vi ikke. Nu ligger Moon på. Har vi tjekket? Har vi tjekket, Malle? Ja. Tjekket hvad? Om der er mere end et æg? Ja, men ikke lige nu. Nej. Men Malle og Fire vil sove sammen i nat. Herinde på Malles værelse, og så vil de holde øje med fuglene. Ja. Og kalde på os, hvis der sker noget nyt. Men så synes jeg bare, at jeg ikke fuglene. Ja. Det så. Det. Men det er altså spændende, hva' Pia? Ja. Men tusind tak, fordi I så med på den her video. Vi synes, det er så sjovt og spændende med fuglene nu. Om de får unger, eller hvad der kommer til at ske. Om hun lægger et æg i nat. Man siger jo, at de lægger et æg hver anden dag. Op til 6 æg. Så det er så spændende. Tak, fordi I så med. Husk at abonnere de videoer med et like, så laver vi mange flere videoer til jer. Hej. Hej.